Jamen altså, jeg tror meget, jeg skriver så meget på intuition og min underbevidsthed og sådan noget, og det der skete, da jeg skrev den her sang, Almindeligt Dødeligt, det er jo sådan, hvor jeg sidder og klimper på min guitar hjemme i sofaen, og så de første tre vers materialiserer sig selv, sådan her, næsten i løbet af det, lige så lang tid, som de tager mig at synge, og så havde den lidt væk på dage, og så skrev jeg fjerde vers der med Peter Pan, det kom sådan for sig selv. Det er en af de her sange, hvor jeg sådan set bare sidder og er helt spejlblank, og bare sidder måske og ser fjernsyn, mens jeg sidder og klimper, og så den der nedgang der, så okay. Så det første begynder, så gør jeg, jo ældre jeg bliver, jo mere forstår jeg, hvad man skal bruge det til. Okay, så er vi ligesom i gang med et eller andet. Ja, altså det er jo simpelthen, fordi jeg ikke kan lade være. Altså det er jo sådan en naturlig del, som jeg altid har gjort, lige siden jeg var en lille knægt. Så det er hele tiden går og skriver sange og tænker på nogle nye linjer, og jeg har måske bidder et omkvæde. Altså, de der to linjer, det er jo fedt omkvæde, vi har her. Så jeg har rigtig mange sådan halve og kvarte sanger, og nogle gange så materialiserer der sig en sang ret hurtigt. Så det er forskelligt, og så har de hver især deres måde at blive indspillet på. Sådan, altså, ja, så det er jo, der er altid rigtig mange forskellige ting i gang, og så har de hver deres tempo. Jamen, den handler om det der med at blive ældre, ikke? Også om sådan, at man ikke sådan... Altså, jeg er jo sådan en, der var meget så måske lidt mere kæk. Sådan, at jeg lavede alle mulige ting. Når jeg sidder og bladrer her i mit fotoalbum, hvor jeg var idealistisk og ung og idealistisk, og ville gerne redde verden, og var i Angola og sådan noget der, og så blandt træer og sådan nogle ting. Jeg har gjort alle de der ting, hvor... Ja, så nu synes jeg måske mere, jeg lige for tiden blev lidt mere reflekterende. Jamen jeg vil sige måske, at mit yndlingsband, det er dem, der hedder Sparks. De er ret vilde, altså de er fuldstændig, lever lidt på deres egen planet. Jeg så dem spille i 2019 var det vel, ja. I DR's koncertsal, og de skulle ikke... Nej, det var sgu nok i 18, når det kommer til stykket. Og så skulle de nemlig spille sidste år i 20. Og det blev så... Det spillede den 9. juni 2021. Det, der er det sådan, og de her er sådan... Det kunne jo også være sjovt at lave et eller andet sammen med Sparks. Det er nok sådan min største drøm. Fordi de er sådan tilpas ligeglade med... går kun op i det, deres eget udtryk, og det har jeg meget, meget stor respekt for. Ja, det ved jeg ikke, om jeg vil... Altså, jeg... Alle de ting, jeg har gjort, er noget, jeg har haft behov for at gøre. Altså, så jeg vil ikke... tror jeg ikke, jeg vil have gjort det så meget anderledes. Okay. Jeg synes, jeg er meget glad for, at jeg har givet den sådan, tilpas meget gas til, at jeg ved nogenlunde... hvem jeg er, hvad jeg ikke er og sådan noget. Der er også mange klip, hvor jeg kun har taget, altså kun et klip på den konto. Jeg synes, man skal bare give den gas. Spille så meget, man kan. Skrive så meget, man kan. Altså, lave så mange fejltagelser, som man kan. Man skal bare give den fuld skrue, fordi det, tingene de kommer til at regulere sig hen ad vejen. Og der er ikke to mennesker, der har den samme tur igennem. Eller det showbiz, altså folk har hver deres måde at gøre tingene på, og det der fungerer for en person, fungerer ikke nødvendigvis for en anden. Så det er meget vigtigt, at man sådan, altså man kan jo godt lade sig inspirere af andre og kigge, men man skal bare gøre sig sin egen, træffe sin egen valg og fravalg. Men jeg tror generelt, det er bare skide godt at skrive masser af sange og spille masser af koncerter. Det kan aldrig blive helt galt. Ja, så tænker jeg, altså, jamen, jeg synes, det går meget interessant, og det er jo en sang, som I også har snakket om med den her sang, der hedder Sådan Wuhan. Og for den spillede, den er jo meget aktuel også nu, kan man sige, og så se, hvordan folk reagerer på dem. Og det er jo sådan en, der, hvor jeg også sådan, der bruger jeg sådan lidt humor, og måske endda galgen humor som virkemiddel. Jeg prøver at indspille den også, altså. Men det er en af de nyere sange, jeg har skrevet, hvor... Ja, det er sådan lige, hvad du spørger om, hvad skal jeg lave som det næste?